Kromers Frederik? Må jeg stille et spørgsmål? Jeg har taget sådan et succesbarometer 2017 med. Det er dig, det her. Sport. Ja, det er dit på jobbet, og det er personligt. Og det er det ikke rigtig godt, det er rigtig godt. Hernede, det er rigtig dårligt. Hvor vil du placere dig selv? Hvem er det, der sætter den der? Det er Lars Graup, faktisk. Borgmester Herning. Jamen altså, jeg selv er klaret i år. Det var sådan, jeg har ikke nået så meget, som jeg gerne ville, men altså, vi ligger vel heroppe, ikke? Det er deres 2017. Lige her til sidst, hvem synes du, der skal lave fodboldsangen til VM-slutrunden næste sommer, eller til sommer? Jeg ved, du er en Aarhus-dreng. Synes du, det skal være Thomas Helmig? Jeg har slet ikke fulgt med i, hvem der er i, på langlisten eller på kortlisten af musikere og komponister og sådan noget. Men altså, vi skal bare have en ordentlig sang, som vi kan synge med på, og så vi kan komme langt på også. Tak for det.